Hej YouTubers. Ja, i dag er det den 24. december. Det er juleaften. Der er et par timer til, og lige nu er der fred og ro. Jamen, og i dag er det faktisk 2 måneder siden, at jeg blev opereret for min overvægt. Jeg fik lavet sådan en gastric sleeve operation op på et privat hospital oppe i Stockholm i Sverige. Og det er bare lige for at give en update på, hvordan det så er gået, siden at jeg blev opereret. Og jeg kan jo sige, at det er gået rigtig, rigtig godt. Nu her, 2 måneder efter operationen, har jeg tabt 16 kilo. Det er ligesom om min vægt står lidt stille i øjeblikket, men når man kigger på nettet og så videre, så siger alle folk, at jamen, det er helt normalt, at kroppen efter vægttab lige tager nogle perioder, hvor vægten står stille, og så det er sådan set fortrøstningsfuldt omkring. Jeg har prøvet masser af gange at tælle mig, og jeg har også masser af gange løbet ind i perioder, hvor vægten står stille. Forskellene fra den gang og så nu, efter jeg blev opereret, det er, at nu er jeg ligeglad, fordi jeg er ikke sulten. Og motivationen kommer af sig selv, fordi at jeg kan simpelthen ikke spise ret meget. Og det betyder, at jeg tager det helt stille og roligt. Jeg ved, at min vægt den stille og roligt kommer ned, hvor jeg gerne vil have, den skal være. Og jeg har fået et fantastisk værktøj, der gør, at jeg tager det stille og roligt. Jeg kan mærke, at det virker. Jeg kan mærke, at jeg har ingen gener. Der er ikke noget, der generer mig. Så det er helt fantastisk. Og som sagt, så er det jul i dag, og der er masser af gang i køkkenet herude bagved. Britt, min kære hustru, har lavet en masse konfekt og så videre, og jeg har også smagt, det smager fantastisk. Men det er ikke det, at jeg kommer til at spise mig fed i jul. Det er det sgu ikke. Jeg skal have et stykke anden steg, jeg skal have et stykke flæskesteg, og så skal jeg bare sidde og hygge mig sammen med familien. Så det her med at få lavet sådan en fed operation, en gastric sleeve, det er simpelthen det fedeste, man kan gøre. Hvis man som mig har haft et problem med, at jeg ikke kan styre min vægt, simpelthen fordi jeg er sulten altid. Så 16 kilo, 2 måneder. Jeg er faktisk 1 kilo fra at være overvægtig, forstået på den måde, at i øjeblikket er jeg fed i fedmeklasse 1, tror jeg det hedder. Men når jeg har tabt 1 kilo mere, jamen, så er jeg officielt kun overvægtig. Og når jeg så har tabt 20 kilo mere, så er jeg sgu ned og veje 84 kilo. Og det er mit mål, som jeg selvfølgelig håber og i virkeligheden også tror på, at det skal nok nå. Så bottom line, det her, det er skide godt. Jeg håber, I får en fantastisk jul, godt nytår. Om en måned tid, så skulle jeg gerne komme tilbage med en update. Hvem ved, måske er jeg 5-6 kilo længere nede. Det håber jeg. Så indtil vi ses igen, have det rigtig godt. Hej så længe.